Goddag. Jeg er lærerstuderende på Frederiksberg Seminarium på andet år, og jeg har efterspurgt meget, at man skal snakke om børn, der har været udsat for seksuel overgreb. Så sent som i forgårs talte vi om sorg i skolen. Sorg, det handlede om, hvis man har mistet en forælder, hvis man har været udsat for skilsmisse og alle sådan nogle ting. Men der er ikke noget fokus på, hvis man har været udsat for seksuel overgreb. Jeg tog emnet op, men min underviser sagde, at der er ikke nok viden om det, og ja, dem skal I selvfølgelig også lægge mærke til, men ikke. Dem med de røde sløjfer. Og det er det der med faresignalerne. Jeg synes, det er utroligt vigtigt, at man som lærer kan se de faresignaler. Men hvis man ikke får noget hjælp til, hvordan man skal se de faresignaler, så er det rigtig svært. Så derfor så går mit spørgsmål, det er ikke sådan så fokuseret på lige hvem, men det går på, hvordan I som politikere vil støtte op omkring, at de fagpersoner, som er meningen skulle spotte de her faresignaler, hvordan skal de lære at spotte dem, når de ikke bliver undervist i det? Værsgo, Øslem. Det får du lov at svare på, det her. Ja, jeg gør det rigtig kort. Ja. Den her nationale handlingsplan, nu har jeg skrevet det med, ned, og ja. Det tager jeg med. Den idé tager jeg med. Det er jeg glad for at høre. Ja. Tak. Ja. Det var jo ekstremt kort politikersvar. Ja, det er rigtig godt. Jeg var helt selv imponeret over det. Jeg tror ikke, det er sket inden for de sidste 3 år. Ja, jeg repræsenterer Alberhus. Vi rådgiver og behandler mennesker, som er udsat for seksuelle overgreb. Og en del af vores arbejde går også i forhold til formidling og det forebyggende arbejde. Og det, jeg har et spørgsmål om, det er i forhold til netop det forebyggende arbejde. Det er sådan så, at vi tror på, at en af de måder, man kan komme den her problematik til livs på, det er, hvis man griber ind i en meget tidlig alder. Og det kan man blandt andet gøre ved, at man i folkeskolerne lærer børn og unge, der sidder på skolebænken, hvad der er rigtigt og forkert. Vi har tidligere henvendt os til nogle forskellige politiske partier, blandt andet Dansk Folkeparti, og spurgt, om I vil arbejde for, at man som en del af seksuel undervisning, måske allerede fra en meget tidlig alder, kommer ind og underviser børn i, hvad der er rigtigt og hvad er forkert. Dansk Folkeparti svarede til det spørgsmål, det var, at de forældrenes eget ansvar at opdrage deres børn i, hvad der er rigtigt og forkert i forhold til seksuelle overgreb. Og så ved jeg så ikke, om de sager, vi har hørt i dag, om de forældre, der har været her, måske har haft en interesse i at sidde og snakke om det over aftenbordet. Men mit spørgsmål, det går til SF i forhold til, om I vil arbejde for, at man i Danmark måske i en årrække afprøver muligheden for at tilbyde undervisning som en del af eventuelt seksualundervisningen i folkeskolerne, som man griber ind i en tidlig alder. Nu skriver jeg det ned. Jamen, altså det vil vi rigtig gerne. Og grund til, at jeg sådan lige understreger, fordi at problemet er bare, at vi ved i dag, det er jo ikke kun voksne, der laver seksuel overgreb på børn. Vi ved også, at børn laver også overgreb på andre børn. Og det er en problemstilling, vi faktisk slet ikke berører i Danmark, fordi vi ved for eksempel, børn, der bliver anbragt på nogle institutioner, tit også bliver udsat for overgreb af andre børn. Jeg er lige ved at få nogle nye tal på, og det ser faktisk ikke særlig godt ud. Men det er også en af de her ting, som skal indgå i den, altså mener jeg, i National Handlingsplan. Men hvad har det lige med det spørgsmål at gøre, tænker jeg? Det har altså, hvis noget det er, at snakker om at gribe ind i en tidlig alder, og lære vores børn, hvad der er rigtigt og hvad der er forkert. Jamen, jeg troede faktisk, du spurgte om i forhold til børn og andre børn. Nej. Så har jeg misforstået dig. Nej, jeg snakker om, at man underviser. Ja. Altså, jeg tror, at hvis det er, at man skal gå ind og lave tidlig forebyggende arbejde, så er der jo både, som du siger, undervisningsdelen, at man går ind, altså sætter massivt ind, men også en ordentlig social, aktiv socialpolitik. Vi ved jo, mange af de her børn, som kommer i de her hjem, vi ved, at mange af dem har rigtig svært. Vi har kendt deres forældre, vi ved, der er seksuel misbrug, vi ved, at der er et alkoholmisbrug, vi ved, der er sindslidelse. Så vi skal gøre noget for at fange de her risikofamilier. Der er helt enig med dig i, at du ser helt skeptisk ud. Har jeg fuldstændig misforstået dine spørgsmål, så tror jeg, du skal stille den i stedet for, at jeg bare laver som politikersvar. Ja, okay. Fordi der tænker jeg, at vi har jo for eksempel vedtaget barnets reform, som går ud på, at vi skal lave forebyggende tidlig indsats. Men reformen er total lappeløsning, fordi det er først i det øjeblik, det er gået galt, at man skal prøve at handle i forhold til de udsatte børn. Der tror vi, at hvis man virkelig skal bruge den negative sociale arv, selvom jeg hader det begreb, så skal man jo for eksempel gøre noget ved fattigdomsproblemerne, hvis man skal gøre noget ved sindslidelser, man skal gøre noget ved misbrugsproblemerne. På den måde, så fanger man også rigtig mange af de her børn, som faktisk falder igennem. Jeg kan godt se, at alle politikerne sidder og vifter med fingrene og er rigtig interesseret i at svare. Vi prøver lige at se, om ikke spørgsmålet kommer vejen rundt. Værsgo.
Jeg har sådan en eller anden idé om, at når man starter hele det her forløb med, om man er pårørende, eller man er ofre, eller hvad pokker man er, når man så kommer og anmelder det, synes jeg, at der er et kæmpe hul i systemet. Ja, kan I høre mig? Ja. I og med, at det med at hjælpe og støtte op og få psykologhjælp og så videre og blive forstået, også på arbejdsmarkedet, der er mange, der ikke er i stand til at arbejde efter, at man har fået besked, når ens barn er blevet misbrugt og sådan noget. Og så synes jeg ligesom, at det er vigtigt, at man tager hul på, at man måske kunne lave en samlende gruppe i det, at man kommer op og anmelder det, sådan at der er nogle samlede personer. Det kan være psykologer, det kan være så mange ting, som man ligesom laver en samlet pakke, som kan tage imod de her ofre, når de kommer og pårørende. Fordi mange gange bliver man sendt hjem, så går man hjem i 3-4 uger uden overhovedet at høre noget. Man får automatisk stukket en eller anden advokat, som man ikke hører fra i 3 måneder, eller hvor lang tid nu det var, i hovedet. Og der var bare at tænke på, hvis man kunne få lavet en eller anden pakke, så ofre ikke går hjem, når de har anmeldt det, så det bliver samlet op på sagerne, og der kommer støtte på fra starten af, så man ikke føler sig så fortvivlet og står alene med det. Fordi det er et mega tabu. Mm. Et mega tabu. Det er ikke kun i skole, det er ikke kun i daginstitutioner, det er i daglig tale. Alle synes, at det er så ganske, ganske forfærdeligt. Og det er det også. Problemet er bare, at man kan ikke tale om det, udover, der er ikke noget at hjælpe med. Man kan ikke hjælpe. Man kan kun støtte, og det er folk ikke i stand til, for de ved ikke, hvor skrækkeligt det er. Kan du love den her støtte, Karen Hækkerup? Jeg nævnte faktisk i min indledende bemærkning, at man kunne lave nogle centre, at man kunne tilknytte, at man skulle sørge for at hjælpe og samle op om familierne. Fordi jeg er meget enig med dig i det, og jeg har fået en mail fra en i dag, som også er fra Jylland, som skriver, at hun er rigtig ked af, at hun ikke kan komme til Brøndshøj. Ja, undskyld. En, som skriver i hvert fald, at hun er rigtig ked af, at hun ikke kan komme her i dag, som ja. Høringen er kommet vidt og bredt omkring, og som netop også skriver og foreslår det med centre. Og som skriver sin historie til mig, og skriver, at dem, hun har været i kontakt med, oplever, at man bliver behandlet meget forskelligt. At der ikke er nogen familier, der får den samme behandling. Og derfor er der behov for at få kigget på det her. Fordi man kan i dag, når man er udsat for en forbrydelse, henvende sig til det, der hedder offerrådgivningen, som kan sørge for, at man bliver hjulpet et sted hen, hvor der er nogen, der sørger for at samle op på en videre. Men det vil være en god idé at have nogle centre. Det vil være en god idé, at forældre kan snakke med hinanden, at familier kan mødes. Fordi man har behov for at snakke med de her ting. Og det er ikke kun det enkelte barn eller den enkelte i familien, der bliver påvirket. Det er hele familien. Og derfor skal alle samles op. Jeg synes, det er en rigtig god idé at arbejde videre med den centermodel. Men det er jo lige så meget kommunerne. Ja. Kommunerne er heller ikke gode til at følge det op. Nej, og det er derfor, hvis der er en sagsbehandler, der tager sig af det, ja. Men man skal have en samlet pakke. Ja, og det er derfor, hvis der var nogle centre, hvor der var nogen, der var eksperter lige på det her, så var det ikke en eller anden tilfældig, som ikke sætte en opgave kommune. Særligt til. Ja. Ja. Tak. Ja, er det tæt nok? Hej, og nu er der en på Jylland, der er kommet. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, hvornår at det blev muligt at inddrage psykologen, som det krænkede barn faktisk går ved. At inddrage det i retssager nu er jeg selv mor til 2 krænkede børn, hvor en psykolog, der har 30 års erfaring med det og arbejder for statsforvaltningen i Odense. Hendes vurdering blev simpelthen ikke engang taget med i efterforskningen. Nu var jeg en af mine børn, de er under 5, men var så heldig at blive videoafhørt. Men det kunne jeg godt tænke mig, om de kunne tænke jer at lægge fokus på det også. Peter Skårup, skal der lægges fokus på det her? Jamen altså, som jeg hører det, så skal der. Altså, fordi det er da klart, at den psykolog, der har med sagen at gøre, sidder inde med en viden, som hun, når hun oplever, at der kører en sag, gerne vil komme med, og bliver vel frustreret, hvis der ikke bliver taget højde for den viden, hun eller han eller hun må sidde inde med. Og det er vel i virkeligheden op til politiet at vurdere, om de vil gøre brug af den viden, eller de ikke vil. Og der er nok stadigvæk nogle steder inden for politiet, at man ikke er tilstrækkelig, at man ikke har fulgt tilstrækkeligt med tiden til at leve sig ind i de her situationer og hjælpe ofrene bedre, end man gør.
Og det tror jeg, der er behov for at gøre mere ved, fordi vi ved jo alle sammen godt, når vi skal henvende os til politiet, så bliver vi måske sådan lidt nervøse, selv når det er et cykeltyveri, man skal anmelde. Men det her er altså, det er slet ikke at sammenligne med noget som helst. Og derfor må man have forståelse for, at en psykolog kan være talerøret for offeret, eller familien til offeret. Så jeg synes, der skal lægges vægt på det, men jeg tror, det er politiet, vi skal have fat i, der så skal have noget bedre, altså have nogle bedre redskaber til at bruge den, bruge psykologen. Og det er sådan noget, I også vil kæmpe for, at de får, fordi jeg nævnte selv til politiet, at de var ved psykologer, det. Og jeg blev mødt med et hånligt grin, at jamen, det juridiske samarbejder ikke med det psykologiske. Er der ikke mulighed for, at man kan lægge vægt på, at det netop skal samarbejde? Jo, vi kan jo gøre det i retsudvalget, at vi beder justitsministeren om at indskærpe, at politiet skal sikre, at psykologer bliver inddraget i sådan nogle sager. Ja. Det kan vi jo, synes jeg, gøre i morgen. Det lyder godt. Fordi der er ingen tvivl om, at psykologen ligger inde med en viden, som politiet sagtens skal benytte sig af. Det kan så godt være, at den viden ikke bliver brugt i forbindelse med retssagen, fordi dommerne ser bort fra det af en eller anden grund. Hvis de ikke vurderer, det er vigtigt nok, jamen det er man jo ikke herover. Men politiet kan jo i hvert fald gøre brug af den, og dermed også styrke sagen. Det vil være rart, og det samme med daginstitutioner også, at de også samarbejder med dem. Lige præcis, det virker mærkeligt, at man ikke gør brug af de redskaber, man har i forvejen. Det gør det. Tak for spørgsmålet. Ja. Hej, jeg hedder Marie, og jeg er offer også. Og ja, jeg er offer også for min fars skøre idéer, og så er jeg offer for, at hvis jeg prøvede at benægte, så fik jeg ansvaret for, altså gik det over min søster i stedet for, hvilket er derfor, at hvis jeg prøvede at sige fra som barn og som ganske ung, så har jeg ikke haft noget valg alligevel. Så jeg har forsøgt at beskytte min søster så meget jeg kunne, og er i dag ikke vidende om hun i virkeligheden er blevet beskyttet nok. Og i den forbindelse, så får jeg lyst til at spørge dig, Karin, fordi at den der 28-årige grænse, der blev talt om, da jeg hørte, hvad du svarede, så var jeg lige ved at skrige ned fra den anden ende af. Fordi de fleste, de tager uddannelse, de fleste gør en masse mellem de 20 og 30 år, og det er altså først, når vi når over de 30, at vi begynder at mærke konsekvenserne af vores eget liv, i og med, at vi selv stifter familie, børn osv. osv. Og jeg er lidt nervøs nu, beklager. Men jeg synes faktisk, at dit svar til, at det var bedre at tage fat i krænkerne, det var næsten en helt krænkelse for mig i sig selv. Fordi hver gang der er nogen, der tør åbne munden lidt, så snakker I altid om dem, der gør det. Den beskrivelse, du sagde til os alle sammen, den var simpelthen ikke offer. Hvad hedder sådan noget? Den var bare ikke offervenlig. Ej, det var den sgu ikke. Det var han sgu ikke. Altså, jeg ville også have sagt et meget fint ord, hvis jeg havde kunne huske det. Men det synes jeg simpelthen, jeg var helt målløs. Fordi selvfølgelig skal vi hjælpe dem, og de skal have et sted, de kan gå hen, hvis de har et seksuelt problem. Men det er en helt anden sag. Her sidder vi i forhold til det ofre, og hvad kan vi gøre for, at vi også får en smule respekt i forhold til de ting, vi skal udsætte for. Og når der endelig er nogen, der tør at snakke om det, så snakker vi om krænkeren, og hvordan vi skal hjælpe dem. Jeg kan fortælle dig, at det i hvert fald kostede for mig indtil videre omkring 100.000 i psykologhjælp osv. osv. Og jeg ved ikke, om det nogensinde... Men det må jeg selv tjene til. Jeg får heller ikke noget hjælp. Det er så den ene ting. Og den anden ting, det er, at man skal jo ikke tro, at incest krænker kun af i alkoholiske familier og i sociale dårlige, hvilket jeg synes, der kom lidt fra SF af. De er også de meget fine familier, der bliver det bare ikke opdaget, for der er de pænt tøj på og har ikke huller på knæene. Karen, vil du prøve at give en replik på det her? Ja. Jeg er frygtelig ked af, hvis du har taget det sådan op, fordi det, jeg sagde, var ikke et forsøg på at nedlade ofrene. Det, jeg forsøgte at gøre, var faktisk at komme med nogle argumenter for, hvorfor jeg tror, at I som ofre, hvis I alligevel ville komme og gerne ville have en retssag efter, når I er blevet 40 år, så ville jeg alligevel ikke opleve, at det vil føre til lindring, fordi jeres gerningsmand vil ikke blive dømt. Der vil ikke være nogen beviser så mange år efter. Så derfor, vi kan jo godt blive ved med at tale om forældelsesfristen. Jeg kan godt faktisk forstå, at det er enormt krænkende.
Jeg snakkede med Kune Sørensen fra Red Barnet i pausen, og vi snakkede om, måske kunne der være noget, der kan forandre sig, fordi der er så mange nu, der begynder med kamera og video og internet. Måske kan man gå ind og undersøge, om man på en eller anden måde alligevel kan lave nogle regler for, hvis der er fysiske beviser, altså kan sagen selvfølgelig føres. Men man bliver nødt til at forholde sig til, at i de sager, hvor der ikke vil være noget fysisk bevis, der vil en gerningsmand alligevel gå fri. Og så vil han grine endnu mere af dig, end hvis du ikke har fået lov til at hive ham i retten. Altså, jeg synes, at det er vigtigt at sige, for mig handler det her ikke om gerningsmanden, det handler lige så meget også om offret. At det offer ikke skal føle, at nu møder man op i retten, og så får man ikke medhold. Men det vil man ikke få, fordi så mange år efter, hvis der ingen beviser er, så vil gerningsmanden ikke blive dømt. Og derfor handler det ikke for mig om at tage hensyn til den pædofile eller til gerningsmanden. Det handler for mig om offret. Og når jeg snakkede om, hvordan vi kan hjælpe krænkerne, så handler det om at forhindre, at der kommer flere ofre. Og det synes jeg også er rigtig vigtigt. Ligesom du har kæmpet for din søster og skal leve resten af dit liv med, at du har taget det på dig, som du har gjort. Og jeg vil ønske, at du kunne få gratis psykologhjælp. Jeg vil ønske, at dit liv kunne på en eller anden måde nå derhen, hvor du ikke oplevede det her som en smerte, du skal bære resten af din tilværelse. For mig handler det om at få det stoppet, og der skal man også sætte ind med oplysning. Det er også rigtigt. Jeg siger ikke, det var forkert, at du nævnte dem, men det synes jeg bare er lidt også en anden sag, end den vi sidder i nu. Så hvis, når du så siger, som du gør, så burde du lige også huske et eller andet til ofrene, synes jeg. Den følte jeg bare ikke var særlig fin. Det beklager. Det har jeg forsøgt at gøre, men hvis du ikke har opfattet sådan, så kan jeg jo kun beklage det. Tak for spørgsmålet. Jeg er lidt hård her, men vi har en rigtig lang liste af vold, og jeg tror ikke, vi når alle sammen igennem, men vi prøver. Det er til Peter Skorup. Der bliver så ofte sagt, at seksuelle overgreb ødelægger offernes liv. Men det kommer jo bare til at lyde som tomme ord, når der ikke bliver fulgt op på det med hjælp. Offrene bliver slæbt igennem årlange retraumatiserende forløb ude i kommunerne, med arbejdsprøvninger osv., hvor det bliver krævet, at man skal være fuldt ud selvforsørgende, uanset hvordan man ellers har det. Samtidig så kan man ikke få nogen seriøs behandling. Den nye pensionsreform, der så sikkert kommer, den kan fastholde folk på kontanthjælp i årtier, uden håb om at få fred. Så med den vil der være rigtig mange mennesker, der bliver gjort mere syge. Der er ingen sammenhæng mellem medfølelsen, der bliver givet udtryk for, og så den arbejdsmarkedspolitik, der føres. Hvordan kan det forklares? Det jeg synes man har brug for, når man hører det du siger her, det er eksempler, altså fordi jeg kan komme med mit eget eksempel. Ja, fordi intentionerne er jo altså når man laver sådan noget lovgivning, når der ikke lavet nogen pensionsreform og det parti jeg kommer fra støtter, hvis du tænker på det med efterlønnen, støtter i hvert fald ikke fjernelse af efterlønnen. Nej, det er selve førtidspensionsreformen. Førtidspensionen, det er vi heller ikke noget færdigt på endnu i hvert fald. Men holdningen er jo, at alle vil gerne gøre det bedste, når man laver sådan noget lovgivning. Men hvis det så ikke fungerer, så synes jeg, det er vigtigt at høre, hvad jeg har været igennem fem år langt sagsforløb, og jeg har en psykiaters ord for, at jeg er ret traumatiseret i det sagsforløb. Jeg har ikke gjort nogen hemmelighed ud af, at jeg kunne ikke arbejde, fordi jeg har så mange senfølger af PTSD osv. Og alligevel så skal man slæbes igennem det ene og det andet. Man bliver mistroet ude i kommunen. Jeg er jo ikke et enkeltstående tilfælde. Og jeg har jo hele tiden fået at vide, jamen du skal bare ud og være fuldt ud selvforsøgende. Du har masser af ressourcer. Den kunne jeg da bare godt tænke mig selv at finde. I hvert fald ikke i arbejdsmæssige sammenhænge. Altså det jeg kunne forestille mig, der er grunden til, at man måske spørger mere ind til tingene og efterprøver mere, end du synes er altså rart, det er, at der måske er nogen, der udnytter systemet ude i nogle kommuner, og at kommunerne jo gerne vil spare penge, hvis de kan undgå at give det er klart. Den ydelse eller den frihed, eller hvad det nu er, som du har brug for, så vil man jo ofte gøre det. Det er klart, men det er jo stadigvæk den politik, der føres, fordi igen og igen bliver det sagt, at jamen, det er så synd for de mennesker, de er ødelagt for livstid osv., men der er ikke nogen omfølgning på det. Fordi det er jo altså nu engang regeringspartierne, der laver den lovgivning, som kommunerne skal føre. Og der må man bare sige, at hvis man har været udsat for seksuel misbrug som barn, så kan der komme nogle virkninger. Det er selvfølgelig uforudsigeligt, hvad der sker. Men der kan komme nogle virkninger i resten af ens liv. Og jeg sagde det på et tidspunkt, at det
kunne være værre end drab. Altså forstået på den måde, at man har altså nogle ar, man kan have nogle ar på sjælen, der gør, at man simpelthen ikke er i stand til at passe et arbejde. Ja, præcis. Eller i stand til at gøre det, som nogle kommunale sagsbehandlere tror, man kan, fordi man har været udsat for det, man har. Og derfor altså synes jeg jo, at hvis man har sådan et eksempel som dit eller andre, man hører om, så gælder det om at sende det ind til Folketingets politikerne, nogle af os, der sidder her, eller socialudvalget, ja, og så få rejst sådan nogle sager over for de relevante ministre, fordi intentionen med den lovgivning, som er lavet, den kan ikke være, at nogen, der har været udsat for seksuel misbrug, de skal rammes. Det kan der ikke være nogen, der mener, at de skal. Nej, det kan der jo ikke, men problemet er jo bare, at der er det jo ligesom de seksuelle misbrug, det igen bliver usynlige, ikke? Og så kommunerne skal jo spare, som du selv siger. Mm. Tak. Det sidste her var en konstatering mere end et spørgsmål. Kommer til næste spørger. Helle Borgermann, Landsorganisationen mod seksuelle overgreb. Jeg har selv en incesthistorie også. Først vil jeg lige kommentere noget omkring besøget i Sverige. Tanken om en offerpulje og mulighed for at søge erstatning. Der har jeg så også besøgt England, hvor de blandt andet også lægger et gebyr på bøder over en vis størrelse, som går til ofre. De gør også det, at beslaglagte midler på baggrund af kriminalitet bliver brugt på ofre for kriminalitet. Det forslag har vi så sendt ind til Justitsministeriet, at man kunne gøre noget lignende det samme i Danmark. Blandt andet på baggrund af, at vi sidder med, eller har været med til møder inde i Justitsministeriet, hvor den kommende handlingsplan til bekæmpelse af seksuelle overgreb mod børn er blevet diskuteret, hvor de fra starten af har sagt, men riget fattes penge. Så vi synes, det var et rigtig godt forslag og en måde at skaffe nogle midler direkte fra kriminalitet til ofre for kriminalitet, og eventuelt også kunne give pengene til blandt andet børnehuse og til også de centre, der arbejder med seksuelt misbrugte voksne. Det var ikke mit spørgsmål. Ved det her besøg i London, der besøgte vi et center for seksuelt misbrugte, som havde formaliseret samarbejde med politiet. De ofre for seksuelle overgreb, som var voksne, hvor sagen var forældet, hjalp de med, hvis det var deres behov, og det kunne give lindring og en positiv udvikling i deres eget proces, der gav de mulighed for at gå ind og lave en anmeldelse. Jeg kender ikke den engelske lovgivning, men det kunne være interessant at se, for jeg ved, at de har haft flere sager, hvor forældede sager er der ført domfældelses på. Jeg ved også, at det her formaliserede samarbejde har medført, at pædofiliringe er blevet optravlet. Så i det hele taget, det at lytte til voksne ofre for seksuelle overgreb er rigtig, rigtig vigtigt, hvis vi skal forebygge nye seksuelle overgreb mod børn. Og så hvor? Spørgsmålet. Og nu til spørgsmålet. Men altså, jeg bliver sgu nødt til at sige det her. Forældelsesfristen. Ligesom du taler med Kuno om, at hvis der ligger nogle beviser, så kunne det være. Det kunne jo også være, at de beviser ligger i forhold til, at seksuelt misbrugte, eller kunne det være en idé, kunne jeg så spørge, at seksuelle overgreb, som så bliver anmeldt, og der bliver taget en rapport, hvor der måske ikke kan føres en dom her og nu, men senere hen kan blive taget op, og er der rent faktisk, hvis der er nye overgreb, som ikke er forældet, at det bliver med tilbagevirkende kraft til alle de overgreb, som mange pædofile har bag sig. Det var Karen. Kunne det være en idé? Kan vi lave det med tilbagevirkende kraft, så vi også kan hjælpe nogle af dem, hvor det allerede er sket? Vi lovgiver ikke med tilbagevirkende kraft, men ideen om at anmelde, og at man samler op på det, og at man undersøger, hvad for nogle sager, der ligger, er rigtig god. Og dine kommentarer om, hvordan den engelske lov er, at man der har mulighed for at anmelde, vil jeg også meget gerne tage op og tage videre. Og også ideen om, at beslaglagte midler, som stammer fra kriminalitet, kan gå til ofre, det er også en idé, jeg rigtig gerne vil arbejde videre med. Tak. Det var et positivt svar. Næste spørger.